Hvis man bare lige tager og kigger på det, man opsummerer på det hele, og det spørgsmål, det egentlig drejer sig om, det er 4-0. Det er 4-0, dutelut brudt. 40. 40 fed og færdig, siger man nok. Men nej, du tager fejl, for hvis vi tager 4-tallet, bukker det ud, bukker det frem og tilbage og rundt, så har man faktisk et stort rundt 0. Du er faktisk 0 og en brudt. Du er 40, du er fed og du er 0. Du kan lige så godt pakke sammen. Så sidder du nok og tænker, nej, nu bliver jeg nødt til at kontrollere min afføring. Men ja, det er fuldstændig korrekt. Hvis jeg var dig, så ville jeg kontrollere i toilettet hver eneste evige dag. Er min afføring fast, er den blød, eller er den bare dumme lumbum? Og hvis den er blød, så er den jo fint nok. Hvis den er hård, så skulle du måske gå ned på apoteket. Og apoteket, det siger jeg, fordi når man bliver de 40, så kommer man ind i de intellektuelles voksne rækker. Og det er man, når man er 40. Og jeg synes bare, du skal erkende det. Du er 40, din afføring er dårlig, og du går bare ned ad bakke. Du er et 0, du har ingenting, der er ingenting, der er ingen, der kigger på dig mere. Og du tænker bare, Gud, hvorfor kigger de teenagepiger ikke på mig? Nå nej, jeg er jo 40 fed og færdig, og et stort 0. Slut.